skud og vist sig for mig og sagt, jeg er opmærksom på jer, og det der overgår jer i Egypten, og jeg har besluttet at føre jer bort fra ledelsen i Egypten til Kananæernes, Hetiternes, Amoriternes, Perizziternes, Hebriternes, Jebusiternes land, et land der flyder med mælk og honning. De vil høre på dig, og sammen med Israels ældste skal du gå til Egyptens konge og sige til ham, Herren, Hebræernes Gud, har mødt os, lad os få lov til at gå 3 dagsrejser ud i ørkenen og ofre til Herren vor Gud. Jeg ved, at Egypterkongen ikke vil give jer lov til at gå, hvis ikke han mærker en stærk hånd. Derfor vil jeg række hånden ud og ramme egypterne med alle de under, jeg vil gøre. Blandt dem så vil han lade jer gå. Nej, det er jo ikke alle deres, alle deres slaver. Det er dem, der går og arbejder for dem. Alle deres slaver og træller, så gider de jo ikke at miste. Det er dem, der går og laver alt det hårde arbejde, så de kan hygge sig op, alle de der egypter. Så de gider ikke, at deres slavearbejder til at gå. Så skal de jo så finde nogle nye nogen, jo. Derfor vil jeg række hånden ud og ramme egypterne med alle de under, jeg vil gøre. Blandt dem så vil han lade jer gå. Og jeg vil lade egypterne fatte velvilje for dette folk, så I ikke kommer til at drage tomhændet bort. Hver kvinde skal bede sine nabokoner og de kvinder, hun er boende i huset, om ting af sølv og guld og om klæder. Det skal det give jeres sønner og døtre at bære. På den måde skal I plyndre Egypten. Moses svarede, hvad nu, hvis de ikke tror på mig og ikke vil høre på mig, men siger, Herren har ikke vist sig for dig. Da sagde Herren til ham, hvad er det, du har i hånden? Han svarede, en stav. Herren sagde, kast den på jorden, og det gjorde han, og den blev til en slange. Moses ville flygte fra den, men Herren sagde til ham, ræk hånden ud og grib den i halen. Da Moses rakte hånden ud og tog fat i den, blev den til en stav i hånden på ham. Det er for, at de kan tro, at Herren deres fædres Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud har vist sig for dig. Derpå sagde Herren til ham, stik din hånd ind på brystet. Det gjorde han, og da han trak hånden ud igen, var den blevet spedalsk hvid som sne. Stik din hånd ind på brystet igen, sagde Herren. Det gjorde Moses, og da han trak hånden ud fra brystet, var den igen som resten af kroppen. Hvis de efter det første tegn ikke tror på dig og ikke vil høre, så vil de tro efter det andet tegn. Men hvis de efter disse to tegn ikke tror og ikke vil høre på dig, skal du tage noget vand fra Nilen og hælde det ud på jorden, så bliver det vand, du tager fra Nilen, til blod på jorden. Så det er sådan nogle tegn, man kan lave. Men Moses sagde til Herren, undskyld mig, Herre, men jeg har ikke ordet i min magt og har aldrig haft det. Jeg har det heller ikke nu, efter at du begyndte at tale til mig, din tjener. Jeg har svært med at udtrykke mig i ord. Da sagde Herren til ham, hvem gav mennesket en mund? Hvem gør stum eller døv, seende eller blind? Er det ikke mig, Herren? Gå nu, jeg vil være med din mund og fortælle dig, hvad du skal sige. Men han svarede, undskyld mig, Herre, send dog en anden. Da flammede Herrens vrede op mod Moses og sagde, er levitten Aaron ikke din bror? Jeg ved, at han kan tale.
Han er netop på vej ud for at møde dig, og han vil glæde sig af hjerte, når han ser dig. Tag til ham og læg ham ordene i munden. Jeg vil være med din mund og med hans mund, og fortæl jer, hvad I skal gøre. Han skal tale til folket på dine vegne. Han skal være mund for dig, og du skal være Gud for ham. Det er hans, ved jeg ikke, hvem Aaron er. Leviten Aaron, hans bror, Moses bror. Moses bror Aaron. Tag denne stav i hånden. Med den skal du gøre tegne. Sådan en vandrestav, sådan en hyrdestav. Moses vender tilbage til Egypten. Moses vendte tilbage til sin svigerfar Jetro og sagde til ham, lad mig nu vende tilbage til mine landsmænd i Egypten. Nå, man har så et andet land, der hedder Hoshen, og det er så åbenbart ikke i Egypten lige nu. Det er så et land tæt på Egypten. Moses vendte tilbage til sin svigerfar Jetro og sagde til ham, lad mig nu vende tilbage til mine landsmænd i Egypten og se, om de stadig er i live. Jetro sagde til Moses, gå med fred. Og Herren sagde til Moses i Midian, vend tilbage til Egypten, for alle de mænd, der stræbte dig efter livet, er døde. Så tog Moses sin kone, jeg tror det hedder Zipporah eller sådan noget, en søn, en af 7 døtre af Jesus, eller Jetro. Så tog Moses sin kone, som hed Zipporah måske, og sine sønner, og satte dem op på sit æsel og begav sig på vej tilbage til Egypten. Moses havde Guds stav i hånden, og Herren sagde til Moses, når du kommer tilbage til Egypten, skal du gøre alle de under for faraoen, som jeg har givet dig magt til. Men jeg vil gøre ham hård, så han ikke lader folk gå. Så skal du sige til faraoen, dette siger Herren, Israel er min førstefødte søn. Jeg sagde til dig, at du skulle lade min søn gå, så han, Israel, altså det er jo så alle jøderne, alle sammen. Israel er også navnet på Jakob. Altså Israel, det er jo så alle samtlige jøder i hele verden, altså indtil Israel er min førstefødte søn. Det siger Herren, Israel er min førstefødte søn. Jeg sagde til dig, at du skulle lade min søn gå. Så Israel, altså hele folkeslaget og jøderne, er så en form for søn af Gud. På en eller anden måde står der i hvert fald her. Det siger Herren, Israel er min førstefødte søn. Jeg sagde til dig, at du skulle lade min søn gå, så han kunne dyrke mig. Men du nægtede at lade ham gå. Derfor vil jeg nu slå din førstefødte søn ihjel. Det kan godt være, at jeg mig, der blander et eller andet sammen. Hvad står der der? Og Herren sagde til Moses, når du kommer tilbage til Egypten, skal du gøre alle de under for faro, som jeg givet dig magt til. Men jeg vil gøre ham hård, altså faro hård, så han ikke vil, faro vil ikke, hvor folk gå. Så skal du sige til faro, det vil sige Herren, Israel er min førstefødte søn. Og jeg sagde til dig, at du skulle lade min søn gå, så han kunne dyrke mig. Men du nægtede, og derfor vil jeg slå din førstefødte søn ihjel. Okay, så det er noget andet. Det er ikke noget med den søn, der skal dræbes. Så står der, i et herberg undervejs overfald Herren ham og vil slå ham ihjel. Altså, må hvem slå hvem? Moses ihjel. I et herberg undervejs overfald Herren ham og vil slå ham ihjel. Da tog Zipporah, altså Moses' kone, en flintekniv og skar sin søns forhud af.
Hun berørte hans kønsdel og sagde, nu er, de min, nu er du min blodbrudgom. Det er simpelthen fordi Moses havde ikke ladet sin søn omskære på 8. dag. Så slap herren Moses. Det var dengang, hun brugte ordet blodbrudgom om omskærelsens blodbrudgom. Herren sagde til Aaron, altså Moses bror. Moses havde sådan en bror, der var meget veltagende fra Levi-stammen. En af Jakobs, en af Jakobs Israels 12 sønner, 12 stammer, der en af hans sønner hed Levi, så det er sådan en Levi-stamme. Han er på den der Aaron. Han sagde til Aaron, går Moses i møde ude i ørken. Han gik af sted og mødte ham på Guds bjerg, og han kyssede ham. Moses fortalte Aaron om alt det, Herren havde givet ham besked om, om alle de tegn, han havde pålagt ham. Så tog Moses og Aaron af sted. De kaldte alle israeliternes sammen. De kaldte alle israeliternes ældste sammen. Aaron fortalte alt det, Herren havde sagt til Moses. Han gjorde tegnene for øjnene af folkene. Altså det der med at smide staven på jorden, som bliver en slange, tage op igen, og så stikke hånden ind på brystkassen, og den bliver hvid og spedansk. Og så tage vand fra Nilen, når vand er helt ud på jorden, der bliver blod. Og Aaron fortalte alt det, Herren havde sagt til Moses. Han gjorde tegnene for øjnene af folket, og folket troede på ham. Og da de hørte, at Herren var opmærksom på israeliterne og havde set deres lidelser, bøjede de sig dybt. Så er det simpelthen kapitel 5. Moses og Aaron hos Farao. Derefter gik Moses og Aaron til Farao og sagde, dette siger Herren, Israels Gud. Lad mit folk gå, så de kan fejre min fest i ørkenen. Men Farao svarede, hvem er Herren, som jeg skulle adlyde? Så jeg lod israeliterne gå. Jeg kender ikke Herren, og jeg vil ikke lade israeliterne gå. Så sagde de, hebræernes Gud har mødt os. Lad os få lov til at gå 3 dagsrejser ud i ørkenen og ofre til Herren vores Gud. Altså de havde sådan nogle brandoffer, hvor de offrede dyr. Jeg tror, at de slagte dyr, og så puttede de kødet på et bål. Altså det var ikke sådan en grill, de spiste ikke kød, tror jeg. De slagtede dyr, måske pillede indvånd ud, og så brændte de dyrene på en bål. Så sagde de, hebræernes Gud har mødt os, så de kan få lov til at gå 3 dagsrejser ud i ørkenen og ofre til Herren vor Gud, for at han skal ikke ramme os med pest eller sværd. Men Egypterkongen svarede dem, Moses og Aaron, hvorfor tilskynder I folket ikke til at bestille noget? Gå ud til jeres tvangsarbejde. Og Farao sagde, nu er de blevet talrigere end landets egen befolkning. Og så vil de skaffe dem fri fra deres tvangsarbejde. Altså, de gider ikke at miste deres slaver der, så de kunne lave et behageligt liv selv, ligesom romerne havde millioner af slaver. Romerne var heller ikke interesseret i at ophæve slaveriet, så der har været slaver der flere tusinde år. Romerne har brugt flere hundrede millioner og hundrede millioner slaver. Altså. Samme dag gav Farao folkets slavefoder og arbejdsformændene den befaling. I må ikke længere give dem halm til fremstilling af teglsten, som I hidtil har gjort. Lad dem selv gå ud og samle halm, men pålæg dem at levere den samme mængde teglsten som hidtil. I må ikke skære ned på det. De er dovne. Det er derfor, de råber op om, at de vil ud og ofre til deres Gud.
Mændene skal være beskæftiget med strengt arbejde. De skal ikke lytte til falsk tale. Så det bliver simpelthen pålægt ekstra strafarbejde. Så gik slavefoderne og formændene ud og sagde til folket: "Dette siger farve, jeg vil ikke levere jer halm. Gå selv ud og skaff jer halm, hvor I kan finde det, men der bliver ikke skåret ned på det arbejde, I skal yde." Så spredte folket sig over hele Egypten for at samle